Pflanze vor. Von der Saison zu beheftet. Sie werden gewaschen und beheftet. Nicoli Penta, signor. Til kampen? Jamen, det har jeg sige, det var, at de gik efter planen. Jonas og Simon sagde, at vi bare skulle ind og tage med, og så tage den derfra. Det gjorde jeg, og så fik vi eksekveret, som vi skulle. Så det var gameplanen, der sagde det, og det var det, du gjorde? Ja, det var okay. Det. Var, det. Var han en hård negl? Nej, det var rigtig det. Okay. Var relativt let. Det var en flot kamp. Det gik hurtigt. Det gik hurtigt første runde. Ja, det var det. Men rigtig tillykke med det. Tak for det. Okay.